Hej alle sammen, velkommen til den her video. Hold lige hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er vores første Fortnite video på den her kanal. Ja. Lad os bare starte game, okay? Nu, ja. Ja, okay, det var godt. Jeg starter gamet nu. Nej, jeg har allerede startet game. Jeg starter gamet nu. Nej, jeg har startet game. Hvad mener du? Ja. Du har trykt ready. Ja. Okay, det er også lige meget. Ja, okay. Lad os bare holde kæft nu. Ja. Endelig, mand. Det tog da også 27 minutter. 22 sekunder. Ja, det er det samme. Nej, det er det bare Det er det bare. Nej, hvor tager den lang tid at load. Oh my god, hvor er den høj. Jesus Christ. Kig på mig. Nah, yo, chill. OG. Jeg skal lige væk herfra, fordi det er højt. Man hopper ret højt. Ja. Sorry hvis lyden er for højt, venner, men det er den bare, okay? Så lev med det. Ja, okay. Ja. Ja. Vi kommer snart til at fikse det. Bare ikke lige i dag. Nej. Det gider jeg ikke. Nej, det er vi alt for trætte til. Ja. Ja. Bro, altså... Det er en svømmetur. Okay, det gør jeg også. Det er en god svømmetur. Okay, hvor lander vi? Hvor lander vi? Skal vi ikke bare lande herovre? Jo, det er godt. Vent. Okay, bare hop nu. Ja. Alright, bitch. Bro er helt derovre. Ja. Parachute. Jeg er det tættere på dig. Nej, tættere på end dig. Men du er langt væk. Okay. Man kommer hurtigt over end dig. Ja. Men var det ikke også fordi du landede før, eller hoppede næsten? Og fed faldskærm du har. Hvad? Fed faldskærm du har. Tak. Jeg har bare den der money faldskærm, men i sort. Nå. Men er der ikke også en victory faldskærm? Jo, men hvor mange... skal man ikke have mange victory for det? Nej, man skal bare vinde en gang. Nå. Okay, jeg er her nu. Vi spiller med... Okay, vi spiller med det. Ja. Nej, bro, den gun skulle jeg have. Okay, det er fint. Den... Det er ikke. Så vi har også se noget. Ja. Hell no! Okay, jeg er næsten du skal fandme ikke eksplodere den på mig. Men vi skal ikke bande. Shotgun, nice. Der ligger en lille shotgun. Nej, den tog jeg. Nej, du gør jeg. Jeg har den sgu. Jeg har den. Nå, det er deroppe. Nå. Min kiste. Nej, det er min. Rifle. Hvad? Vil du have en rifle? Nice, bro. Danke. Den har kun ikke skud, men det er fint. Okay, bro. Jeg føler bare, der kommer nogen lige om lidt. Føler du fuldstændig ret i. Jeg føler, jeg skal have en ære. Low-key, jeg har allerede en. Ja, der er nogen herovre, Okay. Shotgun ammo, nice. Der er nogen i nærheden, Det er det, jeg siger. Der er nogen derovre. Holy aim. Så vi redder mig lige. Byg lige en væg. Nej, okay, du nakker ham bare. Nak ham. Med din shotgun. Nice. Okay, godt. Der har lavet helt meget for bilen. Nah, chill out. It takes time, my friend. My band. Bro, stay still, please. Okay, nice. Let me get that loot. Han er ikke engang død nu. Okay, godt. Tag ham. Ikke tag kraven. Nej. Der er nogen der, Der er en chest. Der er nogen herovre, bro. Jeg dør. Jeg skal nu shoot. Nej, du har ikke! Jeg har. Nej, jeg dør!
Fuck, jeg er også. Fuck, jeg døde. Pis. Bro, vi var place 29. Jeg er et gennem her. Bare tryk play igen. Okay, bro, log in. Ja, vi skal faktisk logge ind. Ja. I går. Nej, i forgårs. Ja, der fik vi sådan 20.000 victories, mand. Hvad? Så fik vi sådan 20.000 victories. Det tror jeg nok ikke lige, man kan matche. Men vi fik da sådan 4 eller sådan noget. Jo, vi fik 4. Vi Ja. vandt 4 gange. Ja, og fik, ja. Men det Det var nice. Nej, desværre, men vi fik da. Jo, vi fik 2 i streg, og så... Ja, Ja, vi fik 2 i streg, og så fik vi... de sidste, de var ikke i streg. De sidste var ikke i streg. Nej, desværre. Men det var nice at vinde det der. Ærligt. Mm. Oh my god, min sensitivity er low. Yeah! Let's go. Oh, Yeah. Nej, kom nu dans igen for helvede. look at my victories. Look at my victories. Nah! Jeg skal faktisk lige se, hvor mange victories jeg har. Ja. Oh, okay. Wow, jeg har mange emotes. Okay, hvorhen lander vi? Der? Ja. Okay. Ned, lille kattemis, ned. Bare land over ved tankstationen. Jeg lander heroppe, så kan jeg hoppe ned til dig. Okay. Nej. Der er nogen, der lander her, så... Bare kom herned til tankstationen. Okay, jeg har allerede fået nogle guns. Let's go. Det er jeg også. Okay, hvor er du? Jeg føler bare, der kommer nogen lige om lidt. Der er nogen i nærheden. Der er nogen lige der. Der er nogen hernede. Herovre er der nogen. Jamen, der er også nogen her. Hvordan Jeg fik en. Okay, jeg fik også en. Kom herover og hjælp mig. Nej, vent. Okay, jeg fik en. Okay, jeg skal altså lige have noget mere ammo. Det har jeg ikke. Okay, hvor er du? Der kommer endnu flere herovre. Nej. Ja, bro, der er også mange i nærheden af mig. Hvor er du? Jeg kan slet ikke se dit nametag. Du er deroppe! Få en guldshotgun sådan der. Oh my god, der er mange i nærheden. Der er virkelig mange af jer hernede. Ja. Jeg nakkede også sådan... Jeg nakkede også 2, så... Lad mig lige... Kom Jeg op. nakkede en. Okay, bitch. Nej, du nakkede en. Jeg nakkede sgu da 2. Nej. Jo, der var 2 ved mig. Men ved team eliminations, så står der kun... Nå, nej. Hvor er du? Bro, ikke dø. Bro, kom ned. Hop ned, fordi der er nogen hernede. Kom ned til tankstationen. Hurtigt. Vi er hen til tankstationen. Ja, jeg er allerede hernede, kom. Hurtigt, deploy. Der er rigtig mange hernede. Jeg skal lige hurtigt have det her. Der tager vi lige en chest her. Alright, det er fint. Og der er en rift. Nice. Er det okay, jeg tager det her shield? Hvad? Er det okay, jeg lige tager det her shield her? Der er nogen, der skyder. Kom her. Ramt netten. Bygger. Jeg spinner dig over. Ray har en guldshotgun, jeg nakker ham med det samme. Nice. Godt, Emil, for helvede. Jeg kom bare over og tog ham. Min shotgun one-shottede ham. Jamen, det er, når man er close range, sådan... med OP. Men jeg skal lige have min fishstick på min ryg, Okay. fordi jeg er ham. Husk også at tage noget shield, Okay. hvis du ikke har. Ja, jeg har. Okay. Skal vi gå op på bjerget? Ja. Okay. Jamen, jeg hader, når man ikke kan løbe. Men gør det stille og roligt, Ja. Storm kommer, men vi er ikke engang i nærheden af den, så... Der er nogen i nærheden. Yeah. Der er nogen i nærheden. Der er rigtig mange i nærheden.
Kan du se dem? Jamen, jeg så noget ude i siden, men jeg synes også, jeg så en player herover omkring, men jeg kan ikke se, men jeg kan ikke huske hvor. Crouch. Okay. Eller vi tager lige den her, ikke også, Tobi? Ikke tage min shield. Ikke tage min shield. Må jeg gerne tage den der gun? Altså, det er lige meget. Altså, den Og så har ikke lægger vi den her. Ja. Nice. Så sætter vi den her. Jeg er rimelig sikker på, at den nakker den. Den nakker dem. Der er nogen derovre ved det der kæmpe store sted lige der, ved den der gule ting. Hvor fanden gik du hen? Jeg kom til at deploy. Jamen, helvede lige. Der er nogen derovre. Sælge waypoint. Hvordan gør man det? Ja, det er svært at forklare. Altså, jeg er jo på computer, altså på controller, så jeg ved jo ikke, hvordan man gør. Jamen, jeg er også på controller. Nå, men hvordan gør du så på din? Jeg gør sådan... Du ved, de der... de pile, der er nede ved... Nå, ja. Ja. Så tager du den ved siden. Den helt ud til venstre. Ja. Og så klikker du på den. Nå, sådan der. Nej. Det var sgu ikke mig, der gjorde det. Nej! For helvede, nej! Nej! Okay, jeg ved ikke, hvordan man gør på PS5 controller. Man gør det samme. Ikke på min, åbenbart. Skal man holde den Ja, hjemme? man gør det på den samme. Var det mig, der gjorde det der? Hvad for noget? Nå, ja, det er sgu da mig, der gør det der. Okay, det er derovre. Det er derovre. Hvor min waypointen er. Det er derovre. Men jeg tror, de er gået. Hvordan? Så er det jo lige meget. Ja. Der er nogen der. Skal vi gå herover? Nej, der er nogen derovre. Ved min blå waypoint. Jeg skyder bare, så jeg rammer et eller andet. Der! Over ved der, hvor vi... Okay, så hopper vi ned, eller hvad? Der er nogen derovre. Der, hvor vi også lige var. Der. Nå, der. Jeps. Okay, jeg tager ham her den anden. Hvis jeg kan ramme. Okay, Nej, jeg kan ikke ramme. Okay, jeg bliver nødt til at gå ned til ham. Ja, jeg har heller ikke mere ammo. Nej. Bro, vi er cooked, vi bliver nødt til at løbe. Nej, jeg har ammo. Jeg har en mere ammo. Okay, nej, jeg har ammo. Fuck, Tobi, det skulle Jeg troede, jeg havde min parachute. Jeg fik en af dem. Okay, men jeg troede, jeg havde min parachute. Tobi, kom, de løber herover. Jeg har ikke noget, jeg har ikke noget liv. Fik du en af dem? Ja. Jeg kan bare nok ham der. Jeg skal altså lige hurtigt have noget ammo. Wow. Nej, Tobi, kom. Shield. Kom til mig. Shit. Nej, må man ikke sige. Er du død? Nej. Du har ammo. Ja, nu har jeg. Men du har et liv. Laser ham. Nok ham. Støj! Nej! Død! Nej, ned og tag mit reboot card. Kan du så ikke lige tage min shotgun for mig? Please. Jo, jeg tager sgu det hele. Tag AR'en for mig. Må jeg godt få den tilbage, når der? Nej, jo, skal jeg nok. Okay, godt. Hvorfor har jeg tankstationen? Jeg bliver skudt! Find en bil og kør eller noget. 200. Der. 200. Nej, okay. Bare find en reboot sted at køre. Jeg skal lige hurtigt nok ham. Sådan der. Okay, sådan der. Nu har du ammo. Kør for fanden. Jeg skal lige have en medkit, bro. Nej, det skulle jeg ikke. Du har...
15. plads, det er fint nok. Ja, det er fint nok. Den her gang, så vinder vi altså. Skal vi slutte vores første video af? Nej. Vi skal lige have victory, bro. Okay, det kommer nok til at tage et par timer. Nej, ikke hvis vi logger ind, bro. Det er jo lidt svært, når der er sådan 20 mennesker. Med et liv. Du skulle bare have fundet noget healing til at starte med. Jamen, det er jo problemet er, at der bare er noget healing i de der chests, der er åbent. Altså, det er det, man skal altid have noget healing på. Jamen, alle de andre chests havde jeg heller ikke noget healing. Altså, jeg bare... Det er bare uheldigt. Nu ser jeg, hvor mange victory crowns jeg har. Okay. Jeg har kun én, men... Jeg har kun én, men jeg synes sgu da, at vi havde vundet 4. Hvorfor siger den så kun 1 hos mig? Fordi det er victory crowns. Nå. Jeg skal lige se. Jeg har. Der. Don't you standing still. Jeg har to. Nah. Bro, for real be lucky. Så vi prøve at se min pickaxe. Hvad fuck er det? Den big ass kniv. Okay, hvor skal vi lande? Der. Nej, vi skal ikke lande. Nå. Skal vi lander der. Jo, vi lander bare der, hvor den blå. Ja. Altså den jeg har sat, ja. Ja, og ikke den røde. Nej. Den jeg åbenbart kom til at sætte. Shh, du larmer. Der er børn, der ser det her. Der er ingen, der ser det her. jo, der kommer til at være nogen, der ser. Der er mange, der lander her. Det er dumt at lave free fall. Er der vand dernede? Ja. Hvorfor er der så mange, der lander? Du, bro. Toby, jeg har kun et liv. Lige. Damn. Så hvis der er noget healing... Fordi jeg troede overhovedet ikke, vi spillede Minecraft. Hvis der er noget healing, så er der heal, man. Der er en kiste her. Let's go! Er der healing i? Er der healing i? Altså, hvad fanden er hun? Hvad er der healing i? Nej, der var ikke noget healing. Altså, bro, lad være med at hoppe. Jeg har fundet noget healing herude. Der er også en medkit. Giv mig medkit nu lige. Kom nu herud. Nej, ikke udenfor. Giv mig. Her. Vær glad. Det er ikke en medkit. Nå, hold nu kæft. Tys. Næste gang så lad være med at hoppe ud foran, okay? Bro, vi spiller ikke Minecraft, okay? Jeg prøver bare at hoppe ned i vandet. Oh my god, Emil. Kom nu, Toby. Hvor? Jeg løber herover. Hvor? Herover. Bro, med intet liv løber væk fra mig. Og nej, jeg er ikke løbet 100 km væk. Det er du. Shield, bro, tag shield. Jeg kan se dig. Det skulle fandme min shotgun, det der. Jeg har allerede en. Hvor er du? Der. Jeg er så dum. Nå, hold nu kæft, du er dum. Hvem var det, der hoppede ned i vandet? Det var mig. Ja, præcis. Og nu har du ikke liv. Jeg fik en AR. Den er dårlig. Nå, men hvad? Okay, nej. Tager jeg den bare. Okay, hvis du vil have noget mad, så bare tag. Mad? Hvorfor fanden skulle vi have mad? Fordi jeg fisker. Nej. Jeg er kannibal, åbenbart. Eller ikke i virkeligheden, men altså. Sådan, fordi jeg fangede en fishy i Fortnite, og så spiste jeg ham. Damn. Jeg tager sgu bare lige de blå her. Nu har jeg fuld blå loadout. Okay, jeg har fuld
Grøn. Load up. Kom. Nej, okay, Toby. Ses. Jeg skal hen og finde noget mad, jeg kan fiske. Bro, hvorfor fuck går du bare? Jeg skal finde noget mad, jeg kan fiske. Hvad fanden skal du med mad? Hvad ligner det? Eller hvad tror du? Ja, hvad? Spis. Ja, sådan så jeg ikke dør. Men du dør heller ikke, hvis du har et medkit. Og plus, der er også nogen i nærheden. Okay, jeg finder bare lige et fiskespot mere. Nej, så lad du mig bare dø, eller hvad? Holy bad friend. Holy bad friend. Jeg fik da... Altså, Toby. Jeg fangede en fishy. Okay. Vil du have de der to? Hvad Jeg nu? har mig med. Nej, ikke lige nu. De to fisk. Altså, Nej. ja. Bro, jeg kører. Der er et medkit her, by the way. Den der bil kan du ikke køre i. Ah, bro. Ej, bro, vi skal sygt have de der sko der, hvor vi bare kan glide. Nej, det giver uheld altid. Nej, i sidste game, der vandt vi sgu da. Med de der sko. Vi vandt sgu da ikke. Altså ikke det her, ikke i dag. Det ved jeg godt. Ja. Fordi der har vi jo ikke haft nogen sko. Og der var en kvist. Nice. Ej, ikke sko. Der er nogen. Nej, det er bare en. Oh my god. Der er sådan en kiste derinde. Bro finder bare kister. Åbenbart. Nå, Toby, vi skal huske at bygge. Byg hvad? Næste game skal vi så ikke lave en skybase. Nej, vi laver en video efter om en skybase. Okay. Hvor vi forsøger at lave skybase. Hallo Toby, vi skal altså have en zone. Nå ja, fuck. Det er bare fordi jeg leder efter en bil. Det gør jeg også. Okay, bare bliv inde i zonen, men der er ikke nogen biler her. Ej, der er forhåbentlig ikke biler inde i huset. Der er jo sikkert nogle biler derovre. Det tror jeg godt nok ikke. Er du sikker? Ja. Der plejer der at være en jeg er ikke reboot. sikker. Der plejer der at være en reboot car. Der er en herovre, der er en herovre, der kommer. Wow. Nå, der er nogen, der skyder lige der. None of our business. None of our business. Vi nakker dem bare. Kom nu, Tobi. Ja, det gør de, fordi de skyder efter mig. Sådan der, jeg fik ham. Fik ham? Ja, jeg fik ham. Nice loot. Fik jeg sådan noget. Der kommer en. Okay, jeg tror godt, jeg har ham. Nej, han kan, da jeg havde footsteps. Bro, fuck, jeg er egentlig blevet OP til mit aim, bro. Fucking godt. Der er nogen, der går der. Jeg ramte ham 100. Fanden hedder den nu? Jeg skal lige heal. I'm sorry. Nøgt. Jeg har ramt ham med 117, så du har ham. Han er nøgt. Okay. Nu løber han bare væk. Men det Ja, betyder, der er han flere. har en teammate også. Han har en shotgun. Og en blå en af min shotgun. Og en guld AR. Ej, lad nu være. Bro, for helvede, jeg bliver nødt til det. Helt ærligt. Prøv at se det der. Fuck, din dø. Hvordan fanden må man lige igen? Ikke tag. Please. Bare tag den, bare tag. Hvad fuck laver du? Kan du heale mig? Yes. Nej, kom nu, du har... Der er 60 sekunder. Okay, jeg tager. Bare tag den der lille SMG'en, nej, den skal ikke. Nej, riflen. Der var en riffel. Den har jeg sgu taget. Ej, hvor shotgun kun på
Der er en bil, vi skal seriøst hurtigt hen. Før stormen kommer. Nej, den er låst, den er låst. Fuck, løb. Stormen kommer lidt til lige om nu. Okay, så om 1 minut, men altså stadig. Det er stadig glemt det. Ja. Yeah. Oh my god, hvor skal jeg heal? Okay, sådan der, vi er ved at komme ind i zonen nu. Der er en bil deroppe, tror jeg. Hvad laver du? Jeg bygger bare. Ej, hold nu kæft. Tobi, husk, vi skal ikke bande, det sagde du selv lige. Hvornår fanden sagde jeg det? Det har du bare lige sagt. Okay, hvordan sagde jeg det? At vi skal ikke bande, for det er børn, der er børn, der ser det her. Nej, jeg sagde kun, der var børn, der ser det her. Men du sagde heller ikke bandeord. Så... Okay, der er en bil dernede. Men der er også mennesker dernede. Altså, bro, med mit aim, så har vi ham. Bro, jeg har altså også ret godt aim. Så kan man ikke engang køre den, fordi den ikke har noget fuel. Så tager vi bare den her. Nej, Tobi. Ja. Be careful. Den har ikke noget fuel. Kan man skubbe den? Nej. For helvede, nej. Der er en tankstation lige her. Så er bare den her. Jeg bliver Så skudt. vi kan godt Jeg bliver skudt for helvede. Men jeg ved ikke hvor. Der er også en her. Der er også en her. Det er fordi, der er nogen herovre. Tobi, der er nogen herovre. Mit aim er fucking godt. Mit aim er fucking godt i dag. Enig. Kom ind i bilen. Wow! Kom ind i bilen. Det er min. Hvad er der? Det er min. Hvad er din? Nej, ja. Det er bare en lille riffel som dig. Fordi i sidste game, der skulle du bare have begge guns. Prøv at se, så tager man ham her. Det er bare... Ja. Dø! Lige til mit. Fuck, mit aim er godt! Nej, hvad sker der med mit aim? Hvordan rammer de mig hele tiden? Ja, hvordan rammer jeg dem hele tiden? What? Oh, hell Ej, det er yeah! værd, så kan du godt lige lade mig køre, ikke også? Og du kørte sidst. 5 kilometer. Lille shotgun. Ja, tak. Vi kan lige hen på tankstationen. Ja, kan du køre ordentligt? Det var dig, der parkerede på 3. Nej, nej, det var det ikke. Jo, det var det. Nej, Jo. nej, Jo. nej. Fuck. Der er Der nogen kommer en der. der, der kommer en der. Fuck, mit aim er godt. Hvad sker der? Nej, så lige seriøst. Wow, mit aim. Bro, mit aim, ikke? Det er en fantastisk i dag. Det er mit fandme også. Altså, det er nok noget. her. Hvor? Fuck, Hvor er den? bro, vi er en cracked. Der er også en der. Jeg fik ham nok. Jeg knockede ham. Nej, der er en der. Du har jo knakket ham, når han er lige her. Du er nok... Nej, han er ikke her, bro. Der er en her. Altså, Var det Juice WRLD? hvor fuck er du? Okay, det er først nu, du får ham. Lad nu være. Nej, Jeg er lige både over nakke hinanden. du skal ikke tage mit loot. Hvad er det der? Du skal ikke tage mit Hvad er loot. det der? Du skal Er ikke det tage mit loot. Ja, du skal ikke tage mit loot. Ja, alt det der ligger der, det er mit. Du skal ikke tage mit loot. Okay? Nu saver jeg det da i mindste. Waiting for be weak. Fuck, du er stadig inde i skov. Okay, hurtigt. Hurtigt. Nej, hvorfor skal du også have 15 sekunder, mand? Det er sygt lang tid. Ja, storm kommer, bro.
Vent. Hvor er mine ting? I det her. Giv mig. Nej. Hvor er du? Du der. Du gik den der vej. Fucking godt, Emil. Men han tog halvdelen af min ammo og min guns. Altså fucking røvhul. Tobi, Ja. vi skal ikke bande så meget, okay? Bro, det skal du forstå. Det har du selv lige sagt. Nej, jeg har ikke sagt noget om, vi skal bande. Jo. Og jeg kan høre footsteps. Men altså, hvis der er nogle børn, der hører vores... Jamen, så må de jo gå væk fra kanalen, hvis de ikke gider at høre på os. Altså, Så, når det er jo... Oh shit. Der er nogen der. Oh my god, han rammer godt! Hvad? det er lige meget, hvad han er med. Du skal ikke dø, bro. Vi er sygt så tæt på. Okay, revive mig, eller reboot, med miau. Han der. Spinning round and round, Baby, Hvorfor gik jeg lige ned på 40 health? og jeg fandt skoene. Hvad? Ham der, han havde sko. Nice. Jeg tager lige nogle snacks. Der er slet ikke engang noget ammo til min gun. Jeg skal bare have noget spise snacks. Jamen, der er slet ikke engang noget ammo. Nej, Hvad? en rifter herovre. En af rifter herovre. Er der? Ja. Jeg har et problem. Jeg har ikke så meget ammo, fordi ham der motherfuckeren, han tog det hele. Men der er en kiste, han. Er der? Jeg skulle lige have noget ammo til min gun, bro. Jeg er fuld ammo til min. Okay, bro, vi skal altså ind nu. Vi skal ind. Det er så rigtigt. Ind. Ej, bro, det er snu, du har dem der. Eller det er det ikke, men min energy, den går hurtigt ned. De kan lige hurtigt ned. Men du kan stadig godt nå det, den er timet sådan... Så er stadig kan nå det. Nå, okay. Okay, vi er lige ved at være der. Selvfølgelig er der Ellers også er der nogen, der en bil skyder her. efter mig. Der er også nogen, der skyder efter mig. Der er en bil her, der er en bil her. Okay. Kom ind. Kør. Der er rigtig mange i nærheden. Okay, bro, der er kun 4 tilbage. Vi og 2 andre. Tilbage. Ja, okay. Der er kun 2 tilbage. Jamen, vi og så er der nogle andre. Hvad laver du? Du skal ind i zonen. Du skal ind i zonen. Tobi, hvis vi nakker ham der, så er der kun én person tilbage. Jamen, det gør vi jo ikke. Bro, han dør. Mener du? Ind for helvede. Meget ammo har du. Jeg har ret meget. Skal jeg tage chancen? Ja. Nej, men du skal lige ind i zonen. Det er lige meget, fordi den er alligevel ude i stormen lige nu. No Okay, fuel. jeg har ændret fuel. Okay, bro, log in. Gør det her for mig, bro. Jeg er død på grund af... Ja. Men hvorfor prøvede du igen at køre dem over? Det snakkede vi om i går. At du ikke skulle. Men det skader dem hver gang. Ja, men det skader sådan 10 health, imens jeg blev skadet sådan 20. Det er lige meget nu, okay? Nej, det er ikke lige meget. Fucking log in, du er lige godt død. Væk. Pis! Fuck, altså! Fuck, hvad er det, vi laver? Ja, det var det for den her video. Tobi, den her video kan jo heller ikke vare for... Nej, så ja. Den her video, den er jo